Velkommen til Deal eller No Deal, hvor aftenens gæst er Theresa May. Hello, my friends. Ja, Theresa, det er jo 37. gang, du er med i programmet. Så vi har efterhånden været igennem mange gode forhandlingssituationer, men det er som om det ikke lige er lykkedes os at finde den der perfekte deal, som du gerne vil have med hjem. Nej, altså jeg håber også, at det kan lykkes i aften, men mit bagland har ikke været så tilfredse med de sidste par deals. Nej, og nu hvor du siger det, så lad os lige tage en snak med det konservative bagland herovre. David Cameron, hvordan har du det med at være med i programmet her til aften? Hej, det er sjovt, du spørger, fordi jeg er faktisk på vej videre, så... På vej videre? Ja. Det er ikke noget, der kan vente, eller... Det er bare fordi, nu var det lige dig, der meldte Theresa til programmet til at starte med, så... Det var jo lidt sjovere, dengang jeg meldte os til en dag i dag, så... Det er Theresas store aften, ikke? Så... Hej. Alright, jamen, så lad os da bare komme i gang. Theresa, du kender jo efterhånden reglerne, men jeg løber dem lige igennem for en sikkerheds skyld. Det er således, at du skal pege på en kuffert herovre med en deal i, og så kan du vælge den ved at trykke på den store røde knap. Eller du kan lade være og satse på at få en endnu federe deal i den anden kuffert. Der er bare lige den lille hage ved det, at der er kun de her to kufferter tilbage. Er du med? Ja. Theresa May, værsgo at vælge en kuffert. Jamen, jeg vælger nummer 417. Eller måske nummer 418. Ej, jeg kan sgu ikke lige vælge... Theresa May, vælg en kuffert! Så giv mig nummer 417. Yes, 417. Værsgo, kom herned. Kuffert nummer 417. I den her deal, der får I altså lov at bibeholde den fri bevægelighed og adgang til det indre marked, såfremt EU-regulativen overholdes. Og så får I også 200.000 kroner. Hvad siger du så? Jamen, jeg tror, jeg spørger mit bagland. So I almost have a deal in house, and I would just be so happy if you would accept it now. So. Jeg tror, det bliver et nej til den her aftale. Men Theresa, er du sikker? Altså sådan helt sikker, fordi så er der jo kun den sidste kuffert tilbage, og ellers så er det jo måske no deal for real. Ja, giv mig nummer 418. 418, værsgo, kom herned. Og det er kuffert nummer 418. Her får I altså fuld EU-støtte til genoprettelse af britiske kolonier i Indien og Sydafrika. Og så får I sgu også Irland, hva'? Hvad siger du så? Jamen, jeg tror, jeg spørger mit bagland igen. Nej, det synes jeg er en rigtig hammerende dårlig idé. Vi prøver noget helt nyt, så smider vi en livline, og så spørger vi publikum! Er det ikke et andet gameshow? Bremen, er I klar? Under jeres stol, der ligger der en tablet med to svarmuligheder. Nej, det er bare for sjov. Der er ikke nogen tablet. I skal bare råbe enten deal eller no deal. Må jeg høre? Jeg hører deal! Jeg hører deal! Der er deal! Tusind tak, fordi I kom i aften, og tak, fordi I endelig stemte deal!